Vi fortsætter med en masse videoer her på fodboldkanalen, som jo er den bedste kanal. Når vi først får os ud i fodboldsnak, så er det jo den bedste kanal, klart den bedste kanal, vi har på kanalen. Det, eller på, vi har en, vi har lige pause på fodbold, så vi har brugt en VM-depression, nu er VM slut, og nu skal vi videre. Ja. Jeg ser stadig ikke kampene, men det er fordi, så har jeg masser af tid til gaming også, og så videre, og så videre. Men vi skal nok snakke, vi skal nok komme tilbage på et tidspunkt. Mine damer og herrer, det bliver tid til, vi lader ikke politikken mere, for jeg har fjernet kommentarer, og det, så undrer du over, at kommentarer kommer ikke tilbage, fordi at kommentarer kommer ikke tilbage, før at der kommer en lov, hvor du står til ansvar for de ting, du skriver. Hvis du skriver noget dårligt online, så skal de, ja, så skal de linke ind til din på din CV. Så du skriver noget dårligt online, jamen, så skal det påvirke din karakter i skolen. Du kan også blive smidt ud af skolen, hvis du skriver noget dårligt online. Hvis du skriver noget dårligt online, jamen, så skal det gå direkte på din CV på din arbejdsplads, så du bliver fyret fra din arbejdsplads, hvis du skriver dårligt online. Og før det sker, jamen, så kan man ikke komme tilbage på kanalen. Det skal koste dyrt at skrive dårligt online. Det skal det simpelthen. Det skal koste rigtig, rigtig dyrt. Det skal det. Det skal simpelthen... Ja, det skal være karriereødelæggende. Og ja, du skal også komme i fængsel for de ting, du skriver online. Så før det sker, jamen, så har der altså ikke kommentarer på. Og derfor så... er prediction slut, men så laver vi optag i stedet for. Det er en stor dag i dag, Premier League dag. Det er en stor Premier League dag i dag. Vi starter med med topkampen, simpelthen. Arsenal mod Newcastle. Og der hæpper jeg på Arsenal. Jeg er all in på Arsenal. Det er, ser ud som om det er de eneste, som kan udfordre City. Og lad os lige kigge på det her. 16 kampe spillet, næsten halvdelen af spillet. Okay, ja, halvdelen af 19, ikke? Men altså, Arsenal 14-1-1. De tabte United på Old Trafford, og så udgår, kan ikke lide at spille udgår mod. Men så er det altså rent bord for Arsenal. Og det er jo sådan noget, der skal til, hvis man skal tage City af pinden. City med indkøbende Alvarez og Holland osv. osv., som lige nu flopper stort. Et stensikkert mesterskab til City med 10-15 point, 20 point ned til nummer 2. Alt andet er en kæmpe katastrofe i Manchester City, i olieklubben, i den historieløse klub, i psykopatklubben Manchester City. Det alt andet er en kæmpe fiasko. Derfor er de lækker at se, at Arsenal en flot klub, flot historisk klub, flot klub, fed klub igennem alle årene. Også 100 år tilbage i tiden. Arsenal en fed klub, så vi ønsker Arsenal kun det bedste her fra kanalen. Jeg er United-fan, har været i over 30 år. Hvis Arsenal kan blive mesterskabet, så er jeg den første, der stiller mig op og klapper. Så derfor så er jeg all in på Arsenal skibet. Jeg håber selvfølgelig, United vinder mesterskabet, men hvis det kan lade sig gøre, så tager vi Arsenal. Arsenal, fandme flot. Det må vi sige, Arsenal. De er de gode Arsenal. Og jamen, du har en Jesus-skade her, ikke? Du har en Jesus-skade, hvis man får det er ikke så vigtigt. Du har en Jesus-skade. Kom bare videre. Så kommer han med en guitar. Jeg synes ikke, han er særlig god, men det er ligegyldigt. Du støder. Du har Ramsdale. Han er stabil. Så er Ben White. Jeg tror egentlig, han var mere råd for Ben White. Men han spiller over mig højre bakke. Så det er bare, som gør det godt. Gabriel her. Du kan se, de her to her, de var ikke rigtig med til VM, jo, du ved. Men det er også svært at slå Thiago Silva, Militao af. Og her så er det bare Varane og Konaté. Og hvem der ellers, han er forsvaret svære tider. Ikke? Og så Zinchenko, som man har fået fra City. Han er jo kvalitet. Ødegaard, han bliver bedre og bedre. Partey, det er kvalitet. Xhaka, han bliver også han lidt ved også. Hvad sker der dog? Og så Saka her, som er en gud lige pludselig. Og Martinelli, som er gigavarm også. Og så spiller de bare Arteta bold, ikke? Spiller Arteta, han har lært af Klopp. Spiller på en eller anden måde. Jeg synes ikke, de fanger bolden lige så meget af Arsenal, som City. Så jeg synes, det er flot. Arsenal spiller godt, ikke? De spiller bedre forventet. Altså, det må man bare sige. Og Jesus er ude, ja, det er ærgerligt, men man fortsætter selvfølgelig. Ja, det fortsætter. Og så er der Newcastle, som... Ja. Newcastle, det er jo på samme niveau, som man skal sige, det jo. Jeg tror faktisk ikke, Newcastle nogensinde må mesterskabet. Har det? Det er ude. Jeg tror faktisk ikke, jeg har fem League Winners. Har de det, Newcastle? Har de det? Det tror jeg sådan set ikke, de har Newcastle. Jo, det har de her. Der Newcastle. To, okay, det er back in days, derfor jeg ikke ved det. En, to gange Newcastle. Det går vel flere gange. Nu går vi lige hen og kigger.
Newcastle, okay. Newcastle, hvor er det henne? Det er vundet 4 gange Newcastle. Sidste gang var i 27. Så det er back in the day. De vundet 4 gange Newcastle. Så ja, det er bare med at støde, ikke? Og City har vundet 8 gange på Serie City. Ikke? De vandt i sidste 68, altså 1, 2, 3, 4, 5, 6 gange. Så de er faktisk nede på 2, du ved, men så de købt sig til 6 meterskab med ren olie, ikke? Chelsea for eksempel, prøv at se Chelsea her. Ikke? Chelsea vandt 1 gang i 55, altså 1, 2, 3, 4, 5, 5 gange på grund af oliepenge, der ved jeg, ikke? Eller på grund af bare med Putins penge, ikke? Hvad end det gas eller hvad det er. Så hvis du trækker 6 meterskab fra City, så har de 2, ikke? Og så Chelsea, så skal du trække 5. Det er kun derfor, de har noget ved musikken på grund af de penge der. Ikke? Det er rigtig, rigtig ulækkert. Så har selvfølgelig nogle store klubber, Manchester United, som selvfølgelig er det mest vindende hold, ikke? Som er det mest vindende hold, United. Og som grund til, at United ikke har 25, jamen, det er fordi, at på grund af Bielsa-familien, ikke? Så United skal nok vinde igen, det tror jeg på. Så det er lækkert. Men Arsenal, der er ikke så meget at sige, andet end Arsenal, de støder. Og vi håber, at Arsenal kan fortsætte stilen. Jeg håber, at fandme går fandme at være fedt, hvis Arsenal vinder mesterskabet. For alle, du ved, fodbold, det handler jo om, at man skal have nogle flere hold, der kan vinde. Nu har der altså stået City på den de sidste mange år, og hvis City, de ikke vinder, hvis City køber Holland, og de ikke vinder, jeg fucking brækker mig af grin. Jeg spiner City til så hårdt. Fuck City, fuck Holland, fuck det hele. De er simpelthen så ulækre. Du kiggede, så jo på listen der, hvordan de ikke har vundet mesterskabet nogensinde. De ikke har vundet nogensinde. De har aldrig vundet mesterskabet. Det er kun på grund af oliepenge nu. Det er en skandaleklub. Sig det, ikke? Så jeg sidder der, hvor jeg sidder der. Læs lige en kommentar her, ikke? Nå, men ligegyldigt Arsenal Newcastle. Jeg håber, at Arsenal vinder. Jeg ved det ikke, vel? Og så United Bournemouth, som vi kalder videoen optakt, ikke? United. Og der har man altså simpelthen... Nu har man simpelthen fået Ten Hag ind, og det er varmt, ikke? Der blev købt Eriksen, der blev købt Casemiro, der blev købt Antony, der blev købt Martinez. Man har fået nogle indkøb, man har ikke fået angriberen, men det køber man så til sommer, går ud fra. Jeg tror ikke, de køber, det kan være, de køber en eller anden, det kan være, de har fået Morata eller en eller anden ged på lån. Nu vil vi se, jeg tror, Gettolin skal sælge først. De gange, man sælger klubben, det er almindeligt. Så tror jeg, sommer bliver for stort, men jeg skal se de nye ejere, før jeg tror på det, ikke? Så ja, man har mange skader i United. Dalos, Sancho er ude, fordi han er mentalt og fysisk helt væk. Men Tommy, jeg ved ikke, hvad der gav med. Og så Tuanzebe, han er helt kogt, ikke? Jeg ved ikke, hvorfor den siger possible line of Martinez, hvis han er på ferie. Så det vil godt være, at han ikke er på ferie, og så Filch på fejl stadig på listen. Så han kommer aldrig til at spille et sekund, vel? Så ja. Martial, jeg synes stadig, han er lort, men han er der. Rashford, han er den store åbenbaring. Han viser, hvem han er lige pludselig. Rashford, det er stort. Bruno, han er glimrende. Antony er ikke så god, som man håber på. Jeg synes, han er lidt en lalleged, men forhåbentlig kan han blive bedre under Ten Hag. Eriksen, det er nogenlunde. Casemiro har en monster. Bissaka, som lige pludselig begynder at kunne spille fodbold igen. Det er da positivt. Varane er lækker. Martinez er lækker. Og så Shaw, som i sidste kampe har været inde og spille lidt centerback i stedet for Maguire. Og Malasia har også spillet lidt, ikke? Malasia har også spillet, og han gør det okay. Malasia, ikke fordi det er noget stort, men... Og så er det store er jo, at Maguire er på vej ud, jo. Man bruger Shaw i midterforsvaret, i stedet for Maguire, fordi Maguire har et pisse dårligt, og han er langsom. Vabbe har Maguire på vej ud af klubben. Og de har betalt 80 millioner for Maguire. Glem det. Send ham for 0. Giv ham gratis væk. Han er pisse elendig. Du ved. Giv ham væk. Maguire. Altså. Få manden væk. Han er fucking idiot. Ikke? Så ja. Det er lækkerier, mine damer og herrer. Det er lækkerier. Og nu handler jo om United. Det er jo ikke et mesterskabshold, det er United. Nu handler det om United. Jeg tror, at United vinder. Jeg tror, at vi vinder 3-1. Lad os bare sige det. Så jeg tager ikke United. Der er nogen, der har et soft spot for Bournemouth. Nævner ikke nogen navne, men der er nogen, der har et soft spot for Bournemouth, fordi de har Billing. De har så aldrig hørt om Bournemouth før, men de ved så, at han spiller for, at Billing spiller der, du ved, ikke?
Så det er der nogen, der har. Jeg kan ikke sige, hvad det er, men der er softball for Bournemouth. Det er der nogen, der har, ikke? Så ja. Men der er heller ikke nogen, der laver YouTube, der laver fodbold på dansk og YouTube, som ved noget om fodbold. Altså, det, jeg har ikke rigtig set nogen, som ved noget om fodbold lige nu. Der er selvfølgelig nogen, der har været, som er okay. Men altså, det er... Lad os sige 100% dem, der laver fodbold på dansk, der laver fodbold på dansk YouTube, så er det... Ja, så er det altså, okay, lad os sige, der er 20 kanaler. Så er det måske to kanaler, der ved noget, og resten er helt spejlblanke. Det er jo no hate. Det er også det. For de fleste, når de ser fodbold, du ved, så fokuserer de på deres følelser, eller hvem de holder med, eller du ved, et eller andet, eller de har for eksempel... man synes for eksempel, at Aston Villa er en stor klub, fordi men de har Jarrah, du ved, de har Jarrah som træner, han tænker sig på fyre Jarrah, for den lort, ikke? Og Coutinho, de har så Coutinho, ham har jeg hørt, han har vi spillet i Liverpool, han har spillet i Barca, han har også været i Bayern, du ved. Forskel, ikke fordi jeg er noget fodboldorakel, men jeg udtaler mig om ting, jeg ved noget. Og når der er noget, jeg ikke ved noget om, til stedet for at sige, jamen, det her, det er sådan og sådan. Jamen, nu skal jeg fortælle jer om det her. Så siger jeg bare, men det ved jeg ikke noget om. Det ved jeg ikke. Det er ikke så mening. Det har jeg ikke haft tid til. Det ser mig ikke for. Eller, det ved jeg bare ikke noget om. Der er ikke de mange, som sådan, prøver det som at snakke om noget. Eller, du ved, standard er, at der er en, du køber en eller anden spiller ind, du ved. Det er et spændende en. Jeg kan aldrig sige om spil. Men det er spændende indkøb. Hold nu kæft, mand. Lad nu være. Men ja, United skal smadre Bournemouth. Der er ikke så meget at sige. De skal bare køres over. De ligger nede i bunden Bournemouth. De skal bare smides ud på røv albuer. Jeg siger 3-1 til United. Jeg håber, de kan fortsætte stilen. Marcus Rashford måske 2 basser. Det er ligegyldende score. Bare at man fucking fortsætter stilen. Og Rashford han startede jo ude sidst, fordi han havde sovet for længe. Derfor startede Garnacho inden, og det er jo sådan, at på det niveau... Der skal være nogle konsekvenser, hvis du ikke bliver op til de krav, som manden sælger, og man har fået en hård træner ind i Ten Hag. Det er også det, der skal til. Hvis United skal tilbage til, hvor de hører hjemme, stensikker højdeplads. Altså, det er jo sådan, at United det er en af de klart største klub. Du kan tage alle de andre klubber i England, så kan lægge dem sammen, og så er de stadig ikke i nærheden af Manchester United. Størrelsesmæssigt. Altså, du ved, det niveau, vi snakker om. United, det er Englands klart største klub. Du kan tage alle de klubber og lægge dem sammen, United er stadig størst. De står flere fans. Altså, det er verdens, altså hvis det ikke er verdens øje klub, så er det Englands klart største klub. Det er de top 3 i verden sammen med Real Barca og United. Det er de 3 største klubber i verden. Altså, med afstand ned til de andre. Så United skal tilbage der, hvor de hører hjemme. Stine Serie Mesterskab, 10, 15, 20 point ned til nummer 2. Det er der, United ligger. Og hvis United kan få en ordentlig ejer, så kommer det også til at vinde mesterskabet igen. United skal køre Bournemouth på røde albuer. Jeg siger 3-1. United, og så lad os se på det, ikke? Der er mange kampe her nu, og vi fortsætter fodboldkanalen, og vi laver videoer, når de passer, laver videoer på fodboldkanalen, og så ser vi lige på det, ikke? Ser vi på det i morgen. Der er der Crystal Palace Tottenham, vi fokuserer mest på de store hold. Jeg tænker, at jeg har ikke rigtig energi til at fokusere på Nottingham Forest og lige til sådan noget der, du ved vel. Så kræver det, man virkelig støder, ikke? Og så er der Chelsea mod City, hvor vi selvfølgelig skal have en Chelsea masterclass her om 2 dage. Koster Chelsea. Håber, de kan tage på en for City. Hver gang City taber point, så er det en sejr for menneskeheden. Du kan ikke være City-fan, hvis du er rigtig menneske. Du kan ikke støtte det diktatur, som City, det land City kommer fra, i de arabiske emirater. Hvis du er Chelsea-fan, så støtter du Putins bombning i Ukraine, hvis du er Chelsea-fan. Det kan ikke lade sig gøre at være Chelsea-fan. Det kan ikke lade sig gøre at være City-fan, hvis du er et rigtig menneske. Tænk over det. Hvis du er City-fan, så skal du lige vide, hvad det er, du støtter. Du støtter noget meget sygt, jeg ikke engang vil sige. Hvis du er Chelsea-fan, så støtter du altså Putins krig. For Chelsea er kun noget i musikken på grund af Abramovich, som har fået alle sine penge af Putin. Nej, tænk over det. Det har fået nye øje. Ja, det er stadig sammen. Godt at ses på kanalen. Fortsætter på fodboldkanalen her på kanalen, hvor vi har selvfølgelig skarpe holdninger. Men det er sådan, så det ikke bare går op i fasser alle sammen. Velkommen til den her video. Her, der har vi... nogle holdninger, og alle mine holdninger er rigtige. Alt hvad jeg siger er fakta, fordi fodbold handler kun om fakta, fodbold handler ikke om følelser, fodbold handler kun om fakta. Og vi læser kun op for fakta. Fodbold, det handler ikke om meninger, det handler om fakta. Intet. Og derfor ved vi, hvad vi snakker om, fordi jeg snakker kun om fakta. Ses på rigtig, hvad det er.